så skal vi finde fælderne. Ja, så siger Ruben noget med, at nu er vi her. Så siger du til kameraet, så er vi i Randers. Kan vi finde på noget lidt lidt mere mere originalt? Nu er vi er en Ankommet til Randers er vi. Vi farer. Randers. Det er vigtigt at få byen med. De ved godt, hvor vi er, tror jeg. Ja, Vi kan faktisk bare sige, nu er vi her. nu er vi her. Nu er vi her. Den er god. Det er faktisk meget sjovt. Så en siger i Randers spil. Ja, Nu er vi i Randers. Det er faktisk virkelig skægt. okay, så du siger, nu er vi her. Jeg siger... Og så siger du i Randers. Okay, så Og så laver jeg et ansigt. Hvad gør du? Kan du ikke springe op hernede fra? Og så kommer jeg frem og siger, nu er vi her. Okay. Okay, så gå så. Nu er vi her! Nå. Det var ikke dig. Det var dig først. Okay. Vi tager den lige. Vi skal lige klappe. Nu er vi her! I Randers! Der kom en flyver. Kan vi lige lave den igen? Okay. Vi skal lige klappe. Ja. Så kører vi. Nu er vi her! I. Randers! Den er god. Den er pissegod. Den er skidegod. Tak for det. Ja. Selv. Jeg skal skide. Er det dig, der står og fiser? Han lugter virkelig dårligt. Han lugter virkelig dårligt. Men det var ikke mig.